Jimmy og Malte fra nærpolitiet Nørrebro Østerbro skal i dag ud til en stor begivenhed i deres bydel. Vi skal over i Fælledparken, der er sidste skoledag for folkeskolerne. Og det er jo en dejlig begivenhed, men der kan også godt være en masse sådan utryghed. Så vi er derovre sammen med vores kollegaer og være forebyggende og trygge i skabene. Så det er opgaven. Er du med, Malte? Jeg kan ikke rigtig mærke dig i dag. Fælledparken på Østerbro er Københavns største park, og her samles hundredvis af teenagers for at fejre sidste skoledag. Hej. Jeg troede normalt, man var klædt ud til skoledag. Det er der også nogen, der er. Hvad kæft, der er meget godt. Helt før det er nemmere at gå på staden, du med rocker og bandemedlemmer. Det er hårdt arbejde. Nå, hvor skal vi starte henne? Det, der sker med sidste skoledag, det er jo, at dem, som har sidste skoledag, dem er der rigtig mange af. Men det tiltrækker jo også en masse andre unge, som ikke har sidste skoledag. Altså folk, som er gået ud fra skolen for længe siden formentlig, eller er de yngre klasser. Så det er jo sådan en stor festdag, og masser af mennesker og fulde mennesker osv. Hvad er vi sagt ja til, Malte? I Fælledparken, der er egentlig god stemning. Der er mange, der gerne vil hen til os. Det er anholdt. Nej, det er det. Vi går bare rundt, vi fikker. Hvad hedder du? Jeg hedder Malte. Hvad hedder du? Hygger jeg? Godt, du er velkommen. Jeg er glad for, at jeg har os. Vi sikrer i hvert fald. Når man er borger i Københavns politikreds, så kan man forvente et dialogsøgende, relationsskabende nærpoliti. Og hvor mange er I herovre? Og det er okay, ja. Et politi, som ved, hvad det er, der rører sig ude lokalt, og som rigtig gerne vil være med til at løse de problemer, der selvfølgelig opstår fra tid til anden i lokalområderne. Fulde teenager, og mange af dem. Man skal lige sætte sig op til det, ikke? Altså, udgangspunktet, det er jo, at vi er nærpolitiet, og vi er ude og være dialogskabende. Det er ligesom vores primære opgave, at være synlige og dialogskabende. Det er så godt. Det gør det nemlig. Kærlighed. Respekt. Men derved er vi også politibetjente. Lige pludselig kan der jo ske et eller andet, og så reagerer vi selvfølgelig på det. Festen er kun lige begyndt i Fælledparken, men der er allerede optræk til uroligheder. Vi har fået melding om, at der er nogen, der vil komme op og slås. Vi må hellere lige sætte kursen op og se, hvad der sker. Ved sidste skoledag i Fælledparken er de unge ved at blive fulde. Og Jimmy og Malte fra Nørrebro Østerbro Nærpoliti får meldinger om optakt til slåskamp. Der var en gruppe, som jagtede nogle andre, hvor vi kunne fik stoppe, men det er det, vi tænker. Først bryder tonnen på en anden, så har vi ballade. Vi tager en tur ind i Mordor. I Mordor? Det er også været god humor, Malte. Det er Mordor, det her. Nærpolitiet har spottet, at det ikke kun er afgangselever, der er til stede i Fælledparken. Andre grupperinger er dukket op. Og pludselig opdager Malte en slåskamp et stykke derfra. I Fælledparken er der noget slåskamp overhovedet. Og lige pludselig så ser vi, at den ene gruppe løber til venstre, og den anden løber til højre. Væk fra det her sted, hvor den her slåskamp kunne være foregået. Og jeg ser så en mulig gerningsperson. Han løber fra stedet, og han vil meget gerne væk. Han skifter retninger mange gange og virker så meget aggressiv. Jeg får så indrammet ham sammen med nogle andre politikollegaer. Og vi lagt ham håndjern. Læg stille. I Fælledparken har flere grupperinger været oppe og slås. Det har udviklet sig, og der har været knive indblandet. Malte holder styr på en formodet gerningsmand, og politiet får også fat i et offer, der er stukket i benet. Længere oppe i parken står Jimmy, og der har også været knivstikkeri. Og ham, som jeg står ved, det viser sig så, at han er blevet stukket 2-3 gange, og så er der flere kollegaer, der er i gang med at yde førstehjælp. Og så cirka 10 minutter efter går det faktisk op for mig, at der også er et knivstikkeri længere ned ad stien. Det er så der, hvor min kollega Malte er. Imens det ene offer bliver behandlet af lægerne, er Malte stadig ved den formodede gerningsmand. Han blev lagt i en hvid dragt, det man kalder en DNA-dragt, en sporsikringsdragt, i forbindelse med, at han blev sigtet for det her knivstikkeri.
Og i den forbindelse så skal man sporsikre, om han altid har noget blod på sit tøj, eller om der er andre ting, som ligesom kan indikere, at han har været en del af det her knivstikkeri. Det er selvfølgelig aldrig rart at skulle håndtere, når mennesker de er ved at komme meget galt af sted. Men det er desværre hverdag, og specielt i København, at der er nogle unge, der føler sig nødsaget til at stikke hinanden ned. Og det er dybt trist, synes jeg. For kort tid siden var der fest og fejring, men nu er Fælledparken et gerningssted. Og selvom Københavns Politi har anholdt en formodet gerningsmand, og ofrene ikke er kommet slemt til skade, fortsætter aftens opgaver for Malte og Jimmy. Der kommer en indsatsleder til stedet, som ligesom har styringen på, hvad der skal ske. Skal der afsløse her? Ja. Så hjælper vi indsatslederen med at få afspærret og få søgt området omkring de her gerningsmænd, om de skulle have smidt noget fra sig. Man finder tre knive på stedet. Og det er hundene, der finder knivene. Er du okay, Malte? Ja, okay. Hvad med dig? Jamen, jeg har det fint. Du løb hurtigere end mig, og så tænker jeg, at jeg vil bevare lige overblikket, ikke? Og så løb de i alle retninger. Klart. Jeg var ikke klar, hvem er stået? Overfladisk, eller hvad? Jeg ved ikke. Jeg havde gangsmand. Mulig gangsmand. Men der var en, der var stukket, ikke? Jo. Ja, og her også. Ja. Så skete der jo lidt, må man sige. Det, jeg synes er interessant, det er jo, at man møder ind som nærbetjent, og så har man jo fokus på én opgave, og så ender man nogle gange i noget helt andet. Så det er jo nogle grupperinger, der tørner sammen, og det ligner lidt slagsmål eller uoverensstemmelse. Ja. Så det, der hedder sidste skoledag, hvor vi er over at være tryghedsskabende, hvor vi er i dialog med masser unge, der er god stemning, jamen lige pludselig ender det jo noget helt andet. Så det der med at være omstillingsparat er super, super vigtigt. Det med at være sammen med rigtig gode kollegaer, så man føler, at man er et team, fordi det kan eskalere. Altså, som sagt, kaffe kage det ene sekund, og lige pludselig står man ved et gerningssted, hvor der har været knivstikkeri. Og vi kunne også være landet midt i det, så har der været en anden situation. Jeg har det fint, og det ved også min kollega har. Det er bare vigtigt, at man har det mentale mindset, når man går ud og løser opgaverne, fordi man ved sgu aldrig rigtigt, hvor man ender henne. Der er stadig meget arbejde for Københavns Politi. Nu er det Malte og Jimmys opgave at få nysgerrige mennesker ud af parken. Lad os gå rundt, Malte, og så vi kan dyste ned. Ja. Du bliver jo ikke ligefremme klogere at høre på, hva'? Nej, det er synd at sige. Da vi får ro på stedet, så bliver det besluttet over for, at hele Fælledparken skal lukkes ned. Fordi det, der er tilbage, det er unge, meget fulde folk. Og det er som sagt et gerningssted, som skal behandles på den måde. I skal begynde at trække ud af nu, ikke godt? I begynder at trække ud af nu, ikke godt, drenge? Fordi I skal ud af Fælledparken. Ja, det er grund for er I klar til at forlade Fælledparken? Må jeg spørge lige hurtigt, hvad der er sket? Jo, der har været noget halløj. Drenge, ikke den der vej. Ja, I skal ud af parken nu, ikke? Fuck, de der pæls, mand! Fuck, de der pæls, mand! Det der pis, det gider jeg ikke. Afsted. Nej, det kan du ikke. Du skal gå ud af parken. De går ordentligt slås sammen derovre. Vi skal ud af parken. Nej, I skal gå den anden vej. Ud af parken. Fordi der er gang i noget politiforretning. Seriøst, skal vi sætte os ned i en rundkreds og snakke om det? Ja, det kommer ikke til at ske. Ud af parken, ikke? Det jeg siger nu, det er 1. Vi arbejder herinde. 2. Du skal være sød og forlade parken. Og så er den vel bare lukket der, ikke? Så skal der ikke være en diskussionsklub, vel? Men så skal du bare sige yes. Forstået, herr betjent. Tak, herr god aften. Hallo, hør nu, hvad jeg siger. Ud af parken. Det kan ikke være så svært. Så jeg vil gerne en opfordring til alle forældre derude. Be jeres børn om at lytte med politiet snakke, ikke? Godt arbejde! Tak. God arbejdsløb! Hyggeligt at hilse på jer. I har det dejligt. Godt arbejde.